Hej YouTube, jeg spiller med Animal Jam. Jeg ser bare Drabbe. Jeg har lige købt mig til, at jeg er en zombie. By the way. Jeg har fået de fleste af det. Tak. Yay! Yay! Jeg har taget ud i middel. Space zombies! Oh no! Det kommer fra fremtiden, det gør jeg faktisk. Det kommer ting, for det er en zombie alley. Spillermaskinen elsker jeg, så lad os gå et sted hen. Jeg på nær med Trevor. No, anyway. Så lad det ske, så vi kan blive i en blæske. Jeg sms'er lige min bror, om hun kan smide på den her YouTube-video. Ja, og hvis der er noget, så har jeg en iPhone 4. Så I burde selv kunne regne ud, om jeg har en 4S eller en normal 4. Sådan, jeg begynder at regne ud. Ja, og det er så meget sjovt for mig. Har du lukket? Lady. I'm gonna kill you because you are so fat. Do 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 do. Og lad os spille noget Best Dressed, så jeg kan få nogle penge. Og jeg spørger op til et dyr her. Okay, så jeg skal her. Oh shit. Jeg spørger ikke om til den. Jeg spørger den her. Octopus. Nej, det er en... Nej, jeg spørger op til en giraf. Hvor er den, min ass? Jeg spørger op til Samuel, han er noget Best Dressed. En girafus. Der. Play. Jeg har en kjole på. Ja, det er tiden. Mit hår, det har det med at sidde sådan her de fleste. Jeg elsker det også. Jeg elsker bare at se folk. Jeg håber virkelig, I har lyst til at se mig. Så jeg har virkelig lyst til at opdage. Tag på. Guys. Så skal jeg optage noget med mig som til efter den her episode her. Kan I få lidt mig selv? Det var rigtig gerne lyde. Jeg tror, jeg putter ikke facecam i. Vi kunne se, hvad der sker i skærmen. Hey, se, det er mig, vi skal klæde på. Og hvad skal jeg tage på? Den her fancy hat. Man kan ikke se, jeg har den på, men... Cute. Det er special. Okay, cute. Det er for, de har foxhatte på. Og så. Jeg har fået også melodi på hjernen. Altså ikke sådan det her skal. Så skal du være helt orange med det. Eller gul. Det her. Flop, man. Men nu sender jeg ikke sådan. Så. Hvem skal vi vote på? Her kan I se alle dem, der er at vote. Vi sender lige en smiley. Og så, ja. Du er cute. Oh my god.
Jeg skal komme på facecam, okay? Det bliver her nu. Hallo. Stem på mig. Oh, shit. Yes, jeg kommer 3 plads. Yay, jeg er cute. Large Arctic Spirit. Mit Animal Jam navn er jo stadig Elena 2112. Ja. Så var vi nummer her. Most epic. Me Island. Så vil jeg lige her. Mit facecam. Pumpkin. I'm gonna be like a little ace. Yes, yes. Yes, yes. Dummy magic disappear. Nej, træsker. I'm a pumpkin. Yes, yes, jo. Pumpkin wingers. Most epic. Yes. Har jeg ikke finde et sted med fisk, kan bare ikke gøre det mindre. Hvad er mest epic? Du har stjålet mine epic. Du er epic. Herovre epic. Den er helt om. Synes jeg er epic. Og jeg optager min screen automatic. Det står lige der. Hvis jeg skal bruge det til noget, står screen automatic lige her. Omkring det i hvert fald. This time it might just disappear for you. Nej, jeg står bare og spiller her. Så det. Der. By the way, jeg har ikke nogen penge. Jeg bruger penge på en nice ting. Jeg står med episoden her. Farvel. Der er bosser. Ligesom Jacksepticeye. Hans kanal skal følges.